Og ned. Op. Og ned. Op. Og ned. Ej, det er altså en doven løve, ikke? Og ned. Hvad er det? Hvad er det, den har fået øje på? Blomst. Er den farlig? Nej. Se, muldvarpen ser lidt forskrækket ud, synes jeg. Men altså, det... Jeg kommer lidt tættere på. Det lugter godt. Et skilt, hvor der stod: denne vej for muldvarpeinder. Hvad er en muldvarpeinde? Det betyder, at den går ind. Ja, det kunne godt betyde, at den gik ind. Jeg tror, det betyder en pigemuldvarp. Så satte den altså et skilt. Og så skyndte han sig ned i sit dejlige mørke for at vente på en muldvarpeveninde. Farvel med jer, jeg skal videre. Så smutter den ned i hullet der. Tror I så, der kommer en veninde? Nej. Tror du ikke? Når den har sat sin fin blomst? Jo. Måske. Du kan da godt lide blomster, ikke? Jeg elsker blomster. Er det dig, der har pruttet? Nej. Jo, det er. Hvor klamt. Farvel. Jeg er smuttet. Så kan du prutte i fred. Står der? Der står, at det bare har pruttet. Hørte du noget? Der var altså en mærkelig lyd. Det var dig, der pruttede igen. Næh. Det var altså ikke.